Så er der kommet en lille lækker skærebræt på programmet, og det er produceret i EU af europæisk egetræ. Det er FSC-certificeret, det er naturligt antibakterielt, og så er det lavet i egetræ. Det vil sige, at det holder resten af livet. Sørg for at vaske det ordentligt af med sæbe og det ene og andet. Giv det en gang olie en gang imellem, så har du et skærebræt, du kommer til at bruge rigtig, rigtig mange gange.